min elskuter, der bruger jeg altså til at køre rundt i det dejlige kvarter, vi har herude. Og når jeg kører rundt der, så står jeg på mange mennesker. Så stopper jeg op og får en snak med dem. Det har meget stor betydning for mig i min alder. Jeg kører mange af de her 2 til 3 timer rundt i kvarteret. Det er pragtfuldt. Det er noget af den bedste oplevelse, jeg har, det er at kan sætte mig i den elskuter, og så køre lige så stille rundt. Det er en rigtig type, at forhandleren han valgte til mig. Og det har jeg været meget, meget lykkelig for. Jeg er ovenud tilfreds med den der. Jeg mener ikke, hvis man skal have en elskuter, så kan jeg ikke få bedre end den der.